Hej, kunne du tænke dig at være med til at forme fremtidens Bornholm? Så søger jeg to nye byggesagsbehandlere til teknik og miljø. Jeg hedder Louise, og jeg er centerchef heroppe. Og de nye byggesagsbehandlere heroppe, dem vil vi gerne have, at du skal enten være arkitekt, ingeniør eller konstruktør. Og så skal du have rigtig meget mod på byggesagsbehandling. Du vil meget gerne have erfaring. Men har du ikke erfaring, så er nyuddannet altså også rigtig velkommen. Og så skal du bare være klar til at lære nyt. Det er vigtigt for os, at du er skarp på, at du skal sidde med administration, og du skal være klar til dialog med ansøgerne. Har du lyst til at søge, så kan du ringe til Palle her, som er leder af erhvervsteamet. Han sidder på 56 92 21 09.